Du lytter til Samtaler fra Istanbul, en podcast fra rejsebloggen mitistanbul.dk. Jeg sidder med Jens. Hej Jens. Hej Martin. Og jeg sidder i Istanbul med Jens. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi har mødt hinanden hernede i Istanbul via bloggen mitistanbul.dk. Der var en fantastisk blog, hvis jeg må sige det selv. Hvorfor kommer du herned så ofte? Ja, det er jo et fortræffeligt spørgsmål, Martin. Det er jo også lidt af nyere dato, kan man sige, at jeg gør det. Mm-hmm. Det vil sige, inden for, da vi første gang mødtes, tænker jeg, det var lidt års tid siden. Mm-hmm. Der var det først for 11 år, det var gået op for mig, at det her bliver jeg nødt til at gøre. Så altså foråret 23? Foråret 23. Ha. Hvorfor bliver man nødt til at tage til Istanbul? Ja, det er også mærkeligt. Altså, min forhistorie er jo i forbindelse med Istanbul går jo helt tilbage fra midten i 70'erne, tror jeg. Ja, for det kan jeg nemlig huske. Du skrev til mig nemlig, at du havde rejst meget i Tyrkiet og Istanbul en gang i 70'erne. Så var der så kommet den der, nu er jeg blevet voksen og følsom periode, så nu gider jeg ikke det pjat mere. Og nu var du så kommet ud af den periode igen. Ja, altså bortset fra det der med den voksne og følsom periode er ikke givet. Så vil jeg give dig ret. Altså, jeg rejste som helt ung jo sådan flere gange. Min allerførste rejse og min introduktion, kan man sige, til den muslimske verden, det var jo, da jeg var 16-17 år eller sådan noget, og tog til Marokko. Men det der var forløberen for det, der i Danmark er kendt som den rejsende højskole. Svindorienteret, før Svind for alvor voksede så stor i Danmark. Og det betød enormt meget. Altså den tur, jeg var med der en lille bitte marokkansk landsby og dykkede ned i alle mulige ritualer og fik lov at arbejde i marken og gøre sjove ting. Det tror jeg var min egentlige introduktion til det, jeg ville rejse ude i den del af verden. Altså Mellemøsten, den muslimske verden tiltrak mig nok allermest. Og så var jeg i Tyrkiet første gang i forbindelse med Istanbul, så sagde det mig egentlig ikke så forfærdeligt meget. Der var jeg sammen med nogle medkollektivister, og det var sådan en typisk turisttur, hvor man tager til Kuşadası og rejser lidt frem og tilbage mellem Grækenland og Tyrkiet, og så et lille smut til Istanbul. Det sagde jeg ikke ret meget. Men så tog jeg på en lang rejse med en god ven, og vi var væk et år, eller jeg var... Altså, vi rejste godt cirka et halvt år sammen. Og derefter så rejste jeg et halvt år, men vi levede i Istanbul. Men at komme til Istanbul, kørende i tog, følelsen af ligesom... Jeg mødte blandt andet en gammel storhertuginde på den tur. Så jeg havde også allerede den der fornemmelse. Istanbul Express, og hun snakkede om sine eksotiske oplevelser med alle mulige Faruk den og den i de muslimske lande. Så jeg følte meget specielt at ankomme til Israel, eller slutte til Istanbul på den måde, og stige ud på den smukke Sirkeci-station. Hvordan var det at stå ud på den station første gang? Nu havde du så allerede været en tur ned i Istanbul, eller op til Istanbul. Du havde været i Istanbul før. Men hvordan var det så at komme med alle de historier med storhertuginden og så videre, og stå ud på den på Sirkeci-stationen, altså endestation for Orientekspressen og egentlig hovedbanegården i Istanbul? Overvældende. Altså jeg husker kun det der mylder af liv og råben og skrigen og dytten og kalden og nu er vi tilbage i 70'erne. Vi er tilbage i 70'erne. Sidst i 70'erne. Og støv og rodet og altså det var jo ikke særlig pompøst. Altså stationen som sådan fremstod jo som den er smuk og dens arkitektur, så det er meget på den måde kønt, men du kom ud i et totalt virvar. Ja. Støv, og der var, jeg husker, det kan godt være, at jeg husker helt forkert, men det hele tiden mange steder i Istanbul opfattede jeg var ikke engang enten brolagt eller asfalteret, men der var meget jord. Altså der var mange steder, hvor man gik på ting, der støvede, altså sådan nærmest grus eller sådan et eller andet. Og den fornemmelse også rundt omkring hele Eminönü området der foran ned mod havnen, det var sådan et underligt pulserende rodet foretagende, hvor jeg fik min første ayran og
så mærkeligt ud i hovedet over, hvordan den smagte, men det er meget glad for den siden. Nu er du blevet super afhængig. Ja. Med den historie i baggrunden, så lander du så i Istanbul, bam, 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 flere år senere i foråret 23. Hvad var det, der trak dig hertil igen efter så mange år, du ikke har været her? Hvad var det, altså, hvilken nysgerrighed var det? Jeg tror ikke, det var nysgerrighed. Altså, det er jo det, som er så mærkeligt. Vi har snakket om det nogle gange før, det her med at komme ned som turist og ville opleve en masse ting, eller vide noget mere. Jeg var egentlig ikke specielt drevet af den form for nysgerrighed, heller ikke i forhold til, at jeg skulle det var ikke et museumskort, du skulle have? Og hvilke moskéer og sådan noget, selvom jeg synes, det betyder enormt meget for oplevelsen, at der stikker minareter op alle vejen, når du hører bønnekald, og du er i den stemning. Det betyder meget. Men det, der virkelig tiltrækker mig, var den følelse, jeg havde fået fra den gang, som var en meget underlig fornemmelse af at føle mig hjemme fra første omgang, jeg kom til Istanbul. Så midt i alt det der, selvom der var overvældende og mærkeligt og underligt, så var det også utroligt trygt. Og jeg synes, det er meget uforklarligt for mig selv stadigvæk, hvorfor jeg havde så meget fornemmelsen, at jeg kom hjem. Det var virkelig det handlede om. Så det var en følelse af at lande tilbage i det trygge et eller andet sted? Ja, jeg følte mig faktisk meget tryg. Og det var jo ovenikøbet i en tid, hvor du så en politibetjent på hver gadehjørne, og maskingevær og militærkøretøjer. Hvor, i 70'erne eller nu? 70'erne, altså det jeg første gang oplevede i Istanbul, var det virkelig en rimelig tof udgave. Det var kort før militærkuppet i 80, ikke? Det var jo mellem noget af det mest bare. Jeg var der ikke midt i, at der var noget på ferie. Jeg kan faktisk ikke engang rigtig huske. Historisk så havde man det, man kalder de politisk voldelige år. Og det var jo fordi, der var politisk vold. Det var absolut de politisk voldelige år. De grå ulve var jo ude. Men det oplevede jeg mest, da jeg kom ud i nogle mindre landsbyer. Altså, min baggrund for ude at rejse, var, at jeg kendte en masse tyrkiske familier i København, og havde arbejdet med dem. Og besøgte små landsbyer rundt omkring i Tyrkiet. Og der boede jeg et sted hos gik det så op for mig, medlem af de grå ulve. Og de der spændinger, der var i den der lille landsby, og hvor forkert jeg selv følte mig, fordi jeg kom fra en lidt anden politisk orientering, også hjemme i Dannevang. Og så pludselig sidde der hos ham der, som i virkeligheden var en enormt sød og lidt småynkelig fyr, men som fulgte mig rundt omkring hele tiden, både mig og Bjarne, der var der jo godt. Det er simpelthen fuldt rundt i byen, og der var hele tiden problemer med, hvem man stødte ind i, fordi de der konfrontationer var der. Det var tydeligt alle vegne, at der var kamp. Så den spænding har man jo ikke, i hvert fald ikke på samme måde, ikke så udtalt mere i Istanbul. Men da du kom der i foråret 23, så var du meget opmærksom på, at du ville bo over i Fatih-området af Istanbul. Nej. Nej? Det var helt rigtigt. Men du har boet der 2 omgange? Jo. 3 omgange? Jeg blev meget glad for Fatih-området. Hvorfor er det så fantastisk i Fatih? Hvorfor Fatih er fantastisk? Ja, altså jeg ved, det er Sultan Ahmed, men nu sagde du selv, det er ikke ligefrem et museumskort, du vil have. Oprindeligt var det jo virkelig hele området. Det tætte ned omkring Eminönü og Sultan Ahmed. Altså det var faktisk det. Og så var der selvfølgelig noget med op omkring Taksim og Istiklal og sådan noget. Men det var det område, der havde en betydning. Nej, Fatih, det var sådan det almindelige Fatih. Jeg ved ikke, det er en eller anden fornemmelse af, at der er det er det mest daglige liv, du kan finde i Istanbul på en eller anden for mig. Det er det er helt almindelige liv. Altså, der er et eller andet med nogle mennesker, som de kan være nok så religiøse, de kan være nok så højrevendte politisk, og de kan være nok så alt muligt. Men de er sådan nogle helt... Altså, jeg ved ikke, det oser på en eller anden måde af, at sådan er livet bare. Der er ikke så meget at rafle om. Altså, det er den måde, vi lever på. Vi sidder på torvet og kigger på duerne, og familierne kommer ned, og duerne letter, og mutter op fra 5. sal, smider spanden ud af vinduet med sit lange tov og haler sine varer op og sådan noget. Det er fyldt med den slags sådan helt ned i detaljen almindeligt liv. Og det virker på en eller anden måde også enormt rart på mig. Jeg kan godt lide at være i den stemning. Jeg kan godt lide at sidde og suge til mig af kigge på sjove mennesker og smug tage et billede af dem og sådan noget en gang imellem, når jeg føler, at jeg kan det. Altså, det er et dejligt sted at være på den måde. Et dejligt sted at registrere ting. Og så skete der så et skift, fordi at du var jo så nogle gange, altså, og det er jo også måske lidt vigtigt lige at få tilføjet, at når du er hernede, så er det jo ikke bare for en uge eller en weekend. Nej, det er jo for længere tid, ikke? Altså. Jo, jeg vil meget gerne være hernede endnu længere tid. Ja. Det er nok et økonomisk spørgsmål, så det ikke lige... Jo, men det er rigtigt. Ja. Men det er jo alt sammen sket, efter jeg er jo for nylig, trods alt for nylig, hvad er det,
par år, eller 2-3 år, jeg har været pensioneret nu. Så det vil det sige, giver jo nogle muligheder. Ja, så er du så hernede det her en 3-4 ugers tid ad gangen, jo, ikke? Ja. Og men så skete der så i efteråret et skift fra dit farti. Altså, kan du høre her, jeg er jo ikke super begejstret for farti. Jeg elsker farti for al den historie, som det indeholder. Jeg synes, det er fantastisk, alt det, der er derovre. Ja. Men byen er jo... Ja, det er også fantastisk. Men det er jo helt... Nu bruger jeg et ord, der måske er lidt gystigt og grimt og sætter nogle andre associationer i gang. Men byen er jo voldtaget fuldstændig af alt muligt. Så alle de der ting, der burde have været smukke og lækre, de er jo blevet fuldstændig spoleret nu, ikke? Altså, nu tænker du rent arkitektonisk på den. Arkitektonisk og det historiske i det, og så videre, og så videre, ikke? Altså, nu, man har da et bystyre hernede nu, i hvert fald, mens vi sidder og taler nu, der prøver på at bevare visse af de ting, som de kan, jo, ikke? Altså, men det er jo også en dyr affære, ikke? Altså, det er jo dyr, der retter op på en fejl. Men så skete der jo altså det skift, at du så hoppede hen og bosatte dig, skulle jeg til at sige, på den asiatiske side i Kattehøj. Hvorfor det skift? Altså, hvad er det, der er tiltrækkende ved Kattehøj? Eller den asiatiske del? Det er der jo mange, der glemmer, faktisk, når man kommer til Istanbul. At der findes den asiatiske del. Ja. Der er vildt mange, der glemmer det. Så, jamen, det er rigtigt. Hvad tiltrækker dig her? Jamen, jeg ved ikke. Altså, jeg tror... Udover selvfølgelig, jeg bor her. Men men det var en vigtig del, Martin. Hele tiden synes, en ting, der er meget vigtigt omkring at være i Istanbul for mig, det er det, som jeg et eller andet sted hen også tror er bag det hele vigtigt for en hel del Istanbul-ure, at det ligger omkring Bosporus og Marmarahavet, og at man sejler på kryds og tværs, og den der fornemmelse af at være på vandet og have det. Jeg har altid, når jeg var nede, elsket at sejle over. Heller 2 eller 3 gange i løbet af dagen, end bare en, ikke? Altså, det der med hele tiden at krydse vandet, Asien. Så derfor havde jeg den der fornemmelse af Kattehøj som et rart sted lige at komme over, som lidt anderledes og lidt vildt og sprudlende for et kort øjeblik, og man kunne købe noget godt tøj i Marvi-forretningen. Og så. Der var nogle ting der var umiddelbart meget rart at komme herover. Jeg havde ikke tænkt specielt på at bo her i første ombæring. Det havde jeg gået sådan og snakket lidt fra, så jeg også med min bror om, at det måske kunne være meget sjovt at prøve at bo på den der side. Og så gjorde det ikke mindre kedeligt, som sagt, at du var der, og jeg mødte en fyr, som også bor i det her område. Der var flere forskellige ting, der gjorde, at det blev lidt interessant at tænke, hvordan var det, at være ikke? At bo og være ikke halvt. Der er jo mange, der skriver inde på bloggen og spørger mig, hey Martin, hvor skal vi bo henne i Istanbul? Hvad vil du anbefale os? Det vil nok tage lidt, altså, jeg vil ikke umiddelbart sige, tag til Fatih og bo for eksempel. Men nu er det forskellige steder. Det, jeg snakker om i Fatih, er jo også et bestemt område. Fatih er jo forholdsvis stort. Du snakker om det residentielle nede ved muren, slet ikke nede over det græske område, Bala, der finder, og sådan noget helt for sig. Og sådan noget. Det kunne vi også snakke lidt om, hvor dejligt det kunne være. Det vil jeg faktisk heller ikke være spor ked af at prøve at bo i det område på et tidspunkt. Men jeg mener, det er mere grå, sådan hele vejen op imod Topkapi og ydermuren og sådan noget, og Chapa og sådan noget. Der er det specielt Chapa-Sherimini-området, som jeg holder af deroppe, ikke? Men jeg vil ikke umiddelbart, tror jeg, anbefale nogle af de steder til folk, der ikke sådan rigtig har været her før. Der vil det være meget, meget nemmere at sige, kom til Kattehøj. Og det har også noget at gøre med, at der er flere ting, der umiddelbart på en eller anden led er knap så fremmed, kan man sige. Ikke? Altså, det er underlig blanding af noget, der er knap så fremmed, og alligevel er meget fremmed. Det synes jeg nok i virkeligheden er noget af det, der er allerrarest ved Kattehøj, og helt specielt Yildiz. Det rummer lidt af det hele. Det rummer, faktisk det her område rummer bare både lidt af det, der kunne være lidt fartagtigt, når du går ned mod havnen. Det område, hvor jeg nu selv bor, som også virker meget anderledes, end når vi kommer op i det her hjørne, hvor vi sidder lige for øjeblikket. Ikke? Der er mange forskellige måder at opleve det på, bare i det her forholdsvis lille område. Men det har mere den der... Det er nemmere på en eller anden måde at være almindelig europæer, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det her. Altså, du behøver ikke tage så meget bestik af omgivelser, former, normer og alt muligt andet. Du ser, der er sådan lidt små hippies, små et eller andet. Der er alle mulige mærkelige karakterer, og ja... Jeg selv er blevet rigtig glad for det. Det skal jeg så lige sige til dig. Jeg virkelig, og det er sjovt det der, men det siger jo lige så meget om mig, at jeg er så god til at skifte nye hjem ud. Jeg er enormt hurtig til at gøre dem til hjem. Og når jeg ligesom har taget det til mig på den måde, så bliver det bare meget sådan stærkt. Hallo, her hører jeg til, ikke? Jeg har ikke været der mere et par gange måske, men hold da kæft, hvor jeg synes, jeg hører til i det her område.
Men det er jo sjovt at gå en tur, og så bamper jeg ind i dig ude på gaden, eller du sidder på en café eller et eller andet. Det er jo det, der er morsomt nu i går aftes, hvor at min kæreste og jeg er ude og gå en aftenstur, og så møder vi dig så på gaden. Det er jo smadret sjovt, da vi så går vi ind og får en kop kaffe, og da vi så gik hjem af, så gik min kæreste og klugede. Fordi det var jo smadret morsomt. Sådan, han synes, det var sjovt. Ja, han synes, det var helt vildt morsomt. Møde nogen, man kender, og gå ind og få en kop kaffe med i midten af Istanbul, det har han aldrig sådan rigtig prøvet før, altså, så det var jo sjovt at sige. Han så også ud som han hyggede. Ja, han synes, det var sådan, han klukkede godt i det, ikke, altså. Og det er jo sjovt, ikke, altså. Det er sjovt. Og så følelsen af hjemlighed, altså at være hjemme, som du selv siger, den kommer måske meget hurtigt her. Der er mange mennesker, der kommer til Istanbul og siger, at det er en stor by, så 4 dage, 3 overnatninger, det må være mere end rigeligt. Men du prøver jo så at smide nogle uger bagefter de der 3-4. 3 uger eller 4 uger. Ja, det er det. Og gerne mere, hvis det kunne lade sig gøre. Ja. Hvad er forskellen på oplevelsen, hvis man er hernede en 3-4 dage til en 3-4 uger? Jamen, altså forskellen tænker jeg forholdsvis lavpraktisk, at når du er hernede i kort tid, så rejser man med det der intensitet med, at du skal opleve hvad som helst og nå at suge. Jeg ved ikke, hvor mange ting til dig. Så du er på en helt anden måde fra start til slut, ikke? Altså her kan jeg godt tillade mig at stige af og pleje mine dårligdomme, når de er der. Og, altså, jeg mener, i det hele taget bare hernede. Det er jo det, der, den store fordel, synes jeg jo, er netop det der med, at jeg skal ikke nødvendigvis en hel masse. Altså, der er ikke en helt frygtelig masse præstation forbundet med det, og jeg kan tillade mig bare at sige, når jeg er med i dag, gider jeg ikke, eller selvom det sjældent bliver til, at jeg bare ingenting gør. Altså, det må man sige, Istanbul giver nok i mig, og de omgivelser, jeg kommer ud og ser og mærker, gør alligevel, at der stort set altid sker et eller andet, som er anderledes, end jeg måske ville have gjort derhjemme. Men alligevel, så er det noget af den kvalitet, jeg hele tiden gerne vil opleve hernede. Altså den der fornemmelse af at være i de her helt anderledes omgivelser, eller på mange måder anderledes omgivelser, og så alligevel være der, som hvis jeg var derhjemme. Altså den kan med at sætte den følelse ind i det. Og det synes jeg lykkes rimelig godt efterhånden. Jeg synes faktisk, det er gået ret stærkt med at få den følelse af, at... Ja, så når jeg møder dig på gaden, så ser du meget lokal ud. Jamen, man hilser. Det er jo også det, jeg kom herned. Det er jo skide hyggeligt. Det er noget, at der er også meget tryghed i at kende folk. Ikke? Jeg synes, det er skide hyggeligt at komme herned nu og vide, at du og Mehmet er her. Og ved jeg ikke rigtig med Rifaj, som jeg kender, men sådan, der er folk. Og så de folk, man efterhånden har hilst på og har været inde og siddet og drukket et eller andet, og lige sagt hej til den. Og i går, hvor jeg snakker med en sød tyrkisk sangerinde på mit madsted, så viser sig, at hun har alt muligt spændende musik på som jeg nu på Spotify, så vi har lyttet til, og derfor glimrende musik kan jeg godt anbefale. Så alle de der små ting, der gør en hjemlig følelse eller fornemmelse bare at være i et kvarter, hvor du man også føler sig lidt set og er der på en eller anden. Det synes jeg er rart. Det må jeg sige. Nu siger du selv, at du ikke er hernede for at stå i museumskøer. Men hvilke oplevelser sætter du som prioritet? Fordi så kan man jo godt sige, at det er jo lidt Istanbul off the beaten track, ikke? Ja. Så hvilke oplevelser går du ud og får dig på en dag, som du ikke vil gøre dig derhjemme? Altså, nu er du i Istanbul, så det skal du bare opleve. Hvad kunne det være? Hvad kunne det være? Altså, det er jo det hele tiden alle sanseindtryk, jeg får her. Der er meget, meget mere intens og meget bredere end det, der selvfølgelig. Men der kan man jo bare sidde nede i krydderbazaren en halv time, ikke? Og så får du masser af sanseindtryk. Jamen, det er det, jeg mener. Altså, det er faktisk det, du nævner. Det kan du nemlig. Og det, altså, jeg synes, det er faktisk essensen af det. Sidde alle mulige sjove steder og suge til sig. Sniffe det ind, der skal være, sejle på skibet og jagtage mennesker på deres daglige færd over vandet og hvad pokker de foretager. Altså, jeg er meget registrerende på den måde. Jeg har altid fået. Det er en gammel ting, jeg har fået det frem igen. Jeg kan godt ligesom ung, holdt jeg også af at sætte mig ned bare på en eller anden café, på et eller andet hjørne, og så bare klub på mennesker. Primært det, tror jeg. Men så er det jo naturpisterne, der er jo samtidig fyldt med smukke udsigter og smukke bygninger, og jeg kan gå og nyde og høre på bønnekald og høre, hvordan de snakker med hinanden. Og så, altså, der er masser af den slags almindelige dyrene i Istanbul. Kattene, hundene, mågerne ikke mindst, som danner det der hvide tag om aftenen, der reflekterer på vandet. Masser af vidunderlige sansindtryk af den slags. Og god mad. Så hvad vil du så anbefale folk
at de bør opleve, når de er hernede? Det var en 3 eller 4 dage ophold i hernede. Hvad vil du sige? Det skal du simpelthen bare opleve. Ja, nu har jeg jo oplevet det de der første gang og nyt det, når man siger det klassiske, som gå i Aya Sofia, gå i Den Blå Moské. Men det igen, det er jo museumerne. Jamen, det er det. Hvis det ikke er museum, jamen det er det, og Grand Bazaar, og der er sådan nogle steder, det skal man selvfølgelig helst opleve, men jeg vil sådan primært sige til ud at sejle op til, hvad hedder den, Carval, nu har jeg ikke lidt navn. Sortehavet. Ja, op til den sidste station i Sortehavet. Bare de der ture op, eller Gyldne Horn til Ægyp, som er et dejligt lille sted. Caféen på toppen af gravpladsen, så der er virkelig den slags steder. Finder, Ballard, bare gå omkring i gaderne, og så selvfølgelig gå på Hamar. Det vil jeg sige. Det vil jeg sige. Det var nok noget af det vigtigste. Hvor meget tyrkisk sprog skal man kunne for at kunne begå sig på den måde, som du rejser hernede? Altså nu begynder jeg prøver jo ihærdigt. Jeg prøver jo at lære noget tyrkisk stort set. Kan du tale til 10? Det kan jeg, ja. Må vi høre. Birgil størt beş aldı 7-8 10. Okay. Skal vi sige det lød fair nok. Ja. Okay. Ben çok Türkçe biliyorum. Okay, ja. Fantastisk. Jamen altså, jeg begynder jo lige at lægge noget til, men er stadigvæk misundelig på min bror, som jo kommer herned om et par dage, fordi han er kommet et skridt videre, at han kan føre en form for samtale på tyrkisk. Han kan lægge nogle ting sammen med nogle sammenhæng, der gør, at han er ligesom det skridt videre. Jeg har et helt kæmpe vokabular, masser af ord og sådan noget, men jeg aner egentlig ikke rigtig, hvordan jeg skal... Så det vil sige, Jens, at når man er hernede, så skal man opleve atmosfæren, vandet, gademarker, maden, hamamerne. Er det det, du siger? Det var en meget god opsummering, ja. At opleve på den her måde er jo, fordi jeg synes jo, det er meget svært at bare sige, at sådan skal man ikke. Jeg tror, folks oplevelse af Istanbul garanteret er ligesom min for meget forskellig, altså i forhold til min meget forskellig. Og hvis man forestiller sig en masse luksus og lige fortov og elevatorer og alting kører glidende, så skal man holde sig langt væk. Altså det er mere sådan en... hvis man ikke tør bestige en bakke og sådan noget, så har man også et problem. Altså der er mange ting der, som... Det kræver sit også at være i Istanbul. Også fysisk. Så det vil sige, at Istanbul er en fed by at besøge, men det bliver ikke serveret? Ja. Man skal absolut gå ud og hive fat i den, ikke? Du kan støtte både podcasten Samtaler fra Istanbul og mitistanbul.dk ved at bidrage med lidt drikkepenge på mitistanbul.dk/drikkepenge.